bare livlinen her. Den trækker sig bare selv ud. Så den kommer på afstand, hvis du har brug for det. Kom hen til min kraft igen, så den kan jeg. Og det er sådan, jeg kan få den væk. Så langt, så godt. Så må jeg... Jeg skal have benene højere op. Nej. Jeg er i hvert fald forpustet. Hvordan har du det? Jeg har det okay. Ja, hvad er det hårdt? Ja. Især hvor er det her. Altså det ja, her, det der er meget modstand. Det flager vand, så jeg kan ikke få mit ben så godt op. Nej. Hvor lang tid lå jeg i vandet? Det ved jeg ikke. Et minut? Ja. Det er det handler om, ikke? Ja. I, op. Så hårdt som muligt. Prøv at komme op første gang. Jeg skulle lige vente et øjeblik. Lige tage det roligt, lige få pusten, og så nu. Ja. Det er fint. Så er det bare spændende om... Så kan man sige... Det sidste fif. Nu er jeg ude at sejle. Og lige pludselig slå en bølge. Så kan det der var en livredning. Så lægger man mærke, hvor meget jeg slår kajakken op. Simpelthen. Smæk den ned i vandet. Ja. Alt hvad du kan. Med kilter. Prøv at gøre det uden at, uden at slå. Hvad? Prøv at gøre det der uden at slå. Kan du lave en grønlæder? Det kan du ikke, den er. Ej, hvor dårligt. 30 sekunder. Så op igen. Ja. Men det er hårdt med det her regntøjdur. Ja. Men jeg føler ikke, at jeg er blevet ud. Hvordan med at hoppe op bagfra? Eller forfra? Nej, forfra kan du ikke. Det skal du heller ikke. Så er der nogle skarpe genstande. Prøve bagfra. Og se hvor meget du har reddet dig selv med at lave sådan et klask. Mm. Virkelig meget. Ja. En rigtig god viden at have, når du ligger i smalle fartøjer. Hvis du lige pludselig bare smækker den ind, så kan du kamme over. Om ikke andet, så sørg for, og hvis ikke du bruger din pagaj i hård sø, så bare have den sådan der. Læg den sådan der, ja. Så du altid. Prøv. Jeg skal bare holde bækken den anden vej.
Jeg kan godt mærke, at min dragt lige pludselig bliver en semidragt. Kom lige lidt her. Ja. Men umiddelbart synes jeg, det ser nemmere, men det er også fordi, den er så lav. Altså kontra en pram, ikke? Ja. Kanten er fandme høj ved sin pram. Ja. Det gode ved pram er, at den er tung, så den tipper ikke bare over på hovedet. Vel? Hvordan med den der, den linser selv, ikke? Det gør en pram jo ikke. Flippe sådan en jaffelpram rundt på hovedet, ikke? Uha. Ja. Skal man tætte sig på hovedet? Ja, så må du jo kravle op på den, ikke? Ja. Ja, det vil være det bedste. Så er jeg ikke helt død endnu, selvom jeg er nået over 40. Jeg kan godt tage et år mere. Ja, så er det også slut. Hvis jeg skulle ligge og svømme efter kajakken med den kondi, jeg har, og væk fra det her, og så hurtigt den kan flyde. Hvad vejer den? Den vejer 30 kilo. Ja. Og så i lidt blæsvejr og sådan noget, ikke? Goodbye, mand. Ja. Ses. Fanger du aldrig. Nå, niks. Så ved jeg ikke, hvordan den vil blive påvirket af, men jeg plejer at have jakkevær liggende, så man er tøjret, ikke? Og sådan noget. Så man hænger lidt i vandet, mand. Men hvad er din råd til hobby kajakbrugere, der kendrer? Prøv det her. Lær jeres balancepunkter at kende. Find ud af, hvis det er bilen er. Find ud af, at komme på sæderne. Meget imponerende for at vælge til at ud af det, for den er faktisk ret stabil. Det tager også noget af frygten for at komme ud af bølge. Det næste er livline. Og altid en svømmebad som minimum. Det her det er jo bare jagt. Har du redningsvest ind under? Ja, det er godt. Men den her, den er fandme guld værd. Nu kan du også se, hvor meget du svømmede, der var 8 meter, og så var det ved at være slut, ikke? Ja. I almindelig tøj. Ja.